Vi går over og kigger på den Nyquist-baserede metode, og vi kaster os ud i det med det samme. Vi tager sådan set det samme system, som vi havde i den forrige del, hvor vi har et almindeligt nulpunkt i venstre halvplan, vi har en pol i venstre halvplan, og så har vi en pol mere i højre halvplan. Og herover har vi Nyquist-plottet, og nu har vi taget både de positive og negative frekvenser med. Og det er fordi, vi skal have fat i Nyquists komplette stabilitetskriterier, og især den del, som gælder for poler i højre halvplan. Så konklusionen på den, det er, at med en pol i højre halvplan, i åben sløjfe, det er åben sløjfe, vi snakker om, det som vi plejer, så skal kurven omløbe minus 1-punktet netop en gang i modurs retning, når frekvensen går fra minus uendelig til plus uendelig. Okay. Det må vi kigge på. Vi skal starte på minus uendelig, det vil sige, vi har omega her i minus uendelig, det vil sige, at vi starter her og kører den her vej rundt og kommer tilbage til frekvensen 0, og så går vi i de positive frekvenser, og så skal vi ende heroppe i frekvensen plus uendelig. Og i den cirkel her, der skulle vi have omkranset, omløbt minus 1 netop en gang mod urs. Og hvis vi nu kigger på, hvad har vi at gøre med? Ja, vi har jo i det her tilfælde en KP. Kan det lade sig gøre? Hvis nu vi antager, at hvis vi øger KP, så vil vi jo få, at det her punkt, for eksempel KP lige med 2, at det her punkt, vi har lige her, det vil flytte sig den vej. Men nu har vi jo allerede konstateret, at KP skulle være negativ, så hvad sker der, hvis vi laver KP negativt? Ja, så vil jo alle de her værdier, vi har i det her Nyquist-plot, de vil jo blive spejlet om 0. Og det betyder, at den her overgang vil flytte over på den anden side over at være negativ. Det må vi tage og prøve at kigge på. Vi kan i hvert fald se, at det kan aldrig lykkes at få det her og få den til at omkranse minus 1-punktet med en positiv KP. Så her har vi allerede fortegnet. Nu skal vi så finde ud af resten, det vil sige, hvor stor skal KP være, og hvad giver det af problemer. Vi går over her, og her har vi et nyt Nyquist-system, som vi kalder G-sys2, hvor vi har medinddraget fortegnet fra KP, men ikke andet. Altså her siger vi, at KP er lige med minus 1, og tager den med. Fordi det er meget lettere, når vi skal finde, hvor stor skal P faktisk være, at nu har vi brugt fortegnet, så mangler vi kun resten. Så får vi den her plot lidt beskåret. Vi starter igen med omega lige med minus uendelig, så kører vi herop, og vi ved godt, den er symmetrisk, og vi kører tilbage igen den her vej, og kører tilbage til plus uendelig. Og den her omkransning, den her skal vi så have til at omkranse minus 1. Og det kan vi godt se, at her krydser den igennem lige nøjagtigt en halv. Det kan vi også se heroppe, men skidt med det. Vi kan godt se det hernede. Og hvis vi nu laver en KP på minus 2, så rammer den netop minus 1-punktet. Og det vil sige, så længe den er større, eller lavere, mindre, i virkeligheden mindre end minus 2, jamen så vil vi netop omkranse minus 1-punktet en gang. Og det er jo det, som Nyquist siger, at så er det stabilt. Okay. Det gør vi. Og vi kigger så på Bode-plottet. Når vi bruger den her metode, så har vi nu fået fortegnet med, og det vil sige, at vi kan lave et nyt Bode-plot, som har taget fortegnet med, men ikke andet. Og så får vi den her minus 180 grader, og det ser faktisk ud som fasemargen. Den kan vi jo finde hvor som helst her. Og den vil være positiv i hele området. Vi kan altså ikke se på en Nyquist, eller på Bode-plottet, at systemet er ustabilt, medmindre vi vælger en KP, som er mindre end minus 2. Og minus 2, det er jo minus 6 dB, eller det er 6 dB, og det betyder, at vi kan flytte noget, der ligner minus 6 dB, det vil sige her, kan vi flytte op til
at blive 0 dB ved at øge KP, og det vil sige, at vi har altså det stykke herfra og ned efter. I hele det her område kan vi finde en krydsfrekvens, ligesom vi gjorde i en tidligere del, som skulle gøre systemet stabilt. Og fasemargen, ja, fasemargen det er jo så det her område her, vi kan finde det i, og vi kan se, her er masser af fasemargen. Så vi burde sådan set, så længe vi overholder det kriterie, få et rimelig fornuftigt system. Vi kan også godt gætte på, at hvis den her kurve kun lige kommer herud til, vi er lige nede under -2, så har vi jo tidligere set på, at det som virkelig betyder noget for stabiliteten, det er, hvor tæt man kommer på det her -1 punkt. Og tidligere har vi altid krydset enhedscirklen, og hvis vi krydser i nærheden af det her -1 punkt, ja, så er den ikke så forfærdeligt stabil. Så kan vi godt se på kurvene, at der er svingninger, som får det til at se ud som om, at eller kan ud fra dem se, at vi nærmer os stabilitetspunktet. Så vi skal nok have den her bue her flyttet noget længere op, for at få noget mere stabilitet, for at få nogle færre ringninger. Og jo mere vi øger gainen, jo mere vil den her bue, der er her, den vil selvfølgelig bue mere ned på den her måde, og så vil den her kurve være det, der er tættest på -1, eller har mest indflydelse på -1. Så men det skulle stadigvæk ikke være noget problem, vi skulle stadigvæk have masser af plads til at kunne gøre det stabilt. Vi prøver det. Vi vælger en krydsfrekvens på 2000. Vi går lige tilbage og kigger, hvor er... Ups, det var ikke den. Det var her. Ja, det var her. 2000. Her har vi 1000, og så må 2000, det må være der. Så vi vælger en krydsfrekvens, som ligger her, og vi kan se, at så bliver KP, den bliver sådan noget i retning af en 12 dB eller lige der omkring. Og 12 dB, det er noget med 4. Så det burde jo være nok, men KP bliver så -4, og vi skal jo stadigvæk have fortegnet med. Så det burde være nok til at gøre det stabilt. Vi går tilbage igen og ser, hvordan virker det. Omega C lige med 2000. Vi går ind og ser, hvad er amplituden ved netop omega C. Og det bliver det her -12 dB, og det bliver, at KP skal være lige nøjagtigt 4. Eller det vil sige, KP skal være -4, for vi skulle lige huske det fortegn, vi havde besluttet, at vi skulle have med. Så kan vi lave lukkesløjfe, og ligesom før kunne vi konstatere, at med lukkesløjfe, så er alle fortegnene nu ens, og der er ikke nogen led, der mangler. Ergo, ud fra det kriterie, så er det også stabilt. Vi kigger på et enhedsstep, lukkesløjfe, step response, og ser, hvor godt har det lykkedes. Og vi kan se her på kort tid, ligesom vi så forrige gang, jamen der ser det rigtig fint ud. Og kigger vi så på et lidt andet tidsskala, jamen så kan vi se, at den når en steady state på omkring 2, hvor vi tidligere med en KP på -3 kommer op på 3. Nu har vi så øget gainen lidt mere, og så bliver steady state fejlen mindre. Godt nok stadig til den anden side, end vi plejer at se. Men det er en feature ved de her ustabile systemer. Og kunne vi se det ud af steady state fejlen? Ja, vi kan jo kigge på fejlen, steady state fejlen, og det gør vi jo normalt ved at kigge på E. Det vil sige, kigge overføringsfunktionen her til det her E. Og det er jo fremmedgrenen, som er lige med 1, divideret med hele åben sløjfe. Og det er det, vi har her. Den kommer til at se sådan her ud. Og så lader vi S gå mod 0. Og så kan vi se, at der står -1000 tilbage, divideret med +1000. Og det er jo lige med -1. Og det vil sige -100%, hvis vi skal regne det procent. Og det passer jo med, at outputtet, den har nu skiftet fortegn i forhold til, hvad den plejer at være, og er kommet op på 2. Det vil sige, at den er lige så galt til den forkerte side, som inputtet er. Så vi får en stationær fejl, og
det kan vi også se, hvis vi laver en lukket sløjfe. Det her over, det er lukket sløjfe, boligblot. Lukket sløjfe. At vi har det, som vi gerne vil have ved lukket sløjfe. Her vil vi gerne have, at hele delen er i nærheden af 0 dB. Og det er den fint her i et frekvensområde, som ligger lidt højt. Og det er det, vi ser her på den korte bane, den korte tidsfrist, der passer det rigtig fint. Men med lave frekvenser, så har vi faktisk 6 dB gain, som jo ikke det, vi ønsker at lukke sløjfe, og det er det, vi giver så udtryk i, at vi har den store stationære fejl, og at faktisk at den er positiv. Vi skal kigge på, hvad kan vi gøre ved det? Hvad kan vi gøre ved den her store stationære fejl? Og hvad plejer vi at gøre? Ja, vi plejer at tilføje et i-led. Så vi tilføjer et i-led. Vi var ikke nok med det, men et i-led, det har jo en stor gain med lave frekvenser, og det er det, vi gerne vil udnytte. Og her kan vi yderligere få den idé at placere nulpunktet, omega i, lige nøjagtigt, hvor at det oprindelige system, den blå stiplede her, har sit maksimum. Og det vi får ud af det er, at når vi så lægger de to sammen, så vi får den røde kurve heroppe, så får vi en kontinuert faldende amplitudedel, og det er normalt en rigtig god idé at have det. Vi sikrer i hvert fald imod, at vi får uønskede krydsfrekvenser. Nu den er monoton faldende, og vi får den høje gain, som skulle give os en lille stationær fejl. Vi kunne måske så i det her tilfælde sige, at vi kunne faktisk godt lægge det her i-led endnu højere op. Vi vil stadigvæk få en monoton faldende gain, og hvis ikke at vi generer krydsfrekvensen, så kunne vi faktisk godt gøre det. Men her har vi så lagt den lige nøjagtigt på maksimum. Hvis vi holder den her krydsfrekvens, som vi havde før, som ligger her, så kan vi jo se, at vi har faktisk forskellen mellem knækfrekvensen for i-ledet og krydsfrekvensen er faktisk en faktor næsten 100. Så det kunne tyde på, at vi har nok været lidt konservative med det i-led. Det svarer til en NI på 100, og det er rimelig meget. Det kunne nok gøres bedre, men skidt. Vi ser, om ikke vi kan være forløst af vores standardproblem, eller det problem med det meget større stationære fejl, uden at risikere, at vi kommer ud i nye ustabilitetsproblemer. Så vi bevarer de 2000, og fordi at i-ledet er så langt væk, så bevarer vi også den KP, som vi havde før. Vi ser, hvad det gør ved Nyquist-diagrammet, som vi har her. Vi starter med, vi skal jo omkredse det her minus 1 punkt, så mangler en streg her. Det her minus 1 punkt en gang mod uret, og de røde stiplede her, det er de negative frekvenser fra minus uendelig. Så går vi den her vej, og så går vi et eller andet sted her langt ud, og kommer tilbage igen her med de positive frekvenser, og ender i plus uendelig. Og det betyder, at vi har omkredset, som vi skulle. Minus 1 punktet i den rigtige retning, og vi kan se her, hvor vi krydser enhedscirklen, at det gør vi også med en rigtig god fasemargen. Fasemargen kan vi også se herover fra minus 180 grader og op til kurven, til fasekurven. Masser af fasemargen. Det ser næsten 90 grader. Det ser fornuftigt ud. Og så mangler vi bare at kigge på, hvordan bliver step-responset. Og det har vi hernede, lukket sløjfe, enheds step-respons. Og vi kan se, at nu er tiden 0,08 sekunder, 0,1 sekund. Vi får en lille overshoot, ligesom vi havde før faktisk. Men nu bliver den der, fordi nu har vi en monotont faldende amplitudekurve, så har vi også en monotont indsvingning til, at vi får en stationær fejl på 0 faktisk, som tiden går. Men det tager også, at i forhold til, hvor hurtig opstigningen her er, så tager indsvingningen til den 0 stationære fejl, den tager temmelig lang tid. Og det har nok at gøre med, at vi måske var lidt forblændet af, at vi kunne placere nulpunktet i i-ledet lige nøjagtigt, hvor den her var maksimum. Men her i det her tilfælde kunne vi faktisk have placeret den betydeligt højere, og det ville have givet en hurtigere indsvingning. Ja, og hvad kan vi så opsummere på det? Kan vi
finde en opskriftsagtig system for design af regulatorer for ustabile systemer. Det kan vi. Først skal vi, ligesom vi plejer, finde systemets overføringsfunktion, og når vi har konstateret, at der er poler i højre halvplan, så skal vi finde ud af, om KP skal være negativt, og det gør vi ved hjælp af Nyquist-plot. Og det, som vi skal sikre og forsøge at sikre, det er, at vi mod uret drejer en gang for hver pol i højre halvplan, mod uret en gang rundt om minus 1. Det er muligt, at det ikke kan lade sig gøre, men normalt kan man så godt se, at hvis vi nu havde drejet fasen lidt med et lead-led eller med et i-led, at så kunne vi måske få de sving på kurven, som gør, at vi kunne komme rundt om minus 1-punktet. Så Nyquist-plottet er rigtig godt til ikke kun at se, hvad fortegn KP skal være, måske også hvor stort det skal være, også hvor stort det skal være, men også at der er behov for nogle andre led, så man kan prøve at designe ud fra Nyquist-plottet. Det kan godt være, at frihedsgraderne er meget små, men tit så er det faktisk sådan, at man bare ved at kigge på Nyquist-plottet kan få en rigtig god idé om, hvad skal der ske. Måske Nyquist-plottet sammen med Bode-plottet. Så tager vi, i hvert fald kan man, det vigtigste er måske i virkeligheden at se, som der står her, fortegnet skal KP være negativ. Så nu tager vi fortegnet med fra KP. Hvis den skal være negativ, så laver vi systemet med negativ fortegn. Og så kigger vi på Bode-plottet. Og ligesom vi gjorde sidst, så skal man måske vurdere, er der behov for et i-led for at undgå den her stationære fejl, som bliver positiv, i hvert fald hvis der er en pol i højre halvplan. Og man skal så vælge TI, eller kan i hvert fald med fordel gøre det, sådan så amplitudekurven er monotont faldende, som der står her i muligt omfang. Og det kan godt være, at man kan vælge en tidskonstant eller et i-led med en højere krydsfrekvens, hvis faseudviklingen ser fornuftig ud. Det kan også godt være, at det ikke er muligt. Og så skal man vurdere D-ledene, om D-ledet er nødvendigt. Måske er det nødvendigt for at få en tilstrækkelig fasemargen. Det kan man se både på Bode-plottet, og man kan også se det på Nyquist-diagrammet. På Nyquist kan man se, om det opnår stabilitet. På Bode-plottet er det fasemargen, man holder øje med, og se, kan man få en fornuftig fasemargen. Ud fra Bode-plottet, så er det nok der, at man vil vælge sin krydsfrekvens. Det er muligt, man kan bruge de her metoder, vi plejer at bruge, hvis der ikke er brug af højre halvplan. Og det kan godt være, at vi skal ud fra alene på fasemargen, og hvad for en kopier skal til for at det er stabilt, bliver nødt til at direkte vælge en krydsfrekvens. Så vælg krydsfrekvensen, og så når vi har gjort det, så kan vi udregne tau D, hvis ikke vi allerede. Lead-ledets nulpunkt. Og når vi har den, så kan vi ved hjælp af Bode-plottet finde KP på den sædvanlige metode. Og vi skal så lige huske, at det er fortegn. Hvis vi havde et fortegn, skal vi lige gange det på KP. Og så, det som vi plejer, test, lukke sløjfe. Der er dog det ved dem her i højre halvplan med nogle lidt underlige omkransning af minus 1, at det ikke altid er en lavere omega C og dermed KP, som giver et bedre resultat. Det vil ofte være sådan, at der er en minimumsværdi, som KP skal have, for at den er stabilt. En meget lille KP vil jo betyde, at effekten af regulatoren bliver meget, meget lille, og nu systemet ikke er stabilt i sig selv, så skal der være en vis kraft, kunne man næsten sige, en vis størrelse på KP-ledet, for at holde det stabilt. Så det er ofte sådan, at en mindre KP gør det mindre stabilt, eller kommer tættere på stabilitetsgrænsen. Det kan også være den anden vej, at en stor KP også gør det ustabilt, at der kun er et lille område for KP at arbejde indenfor. Men det må man så prøve sig frem til, eller kigge på fasemargen, kigge på, hvor er de her punkter, hvor det bliver ustabilt, og holde sig væk fra dem også.